Og velkommen til. Jeg ved, I har været på folkemødet længe, I har været ude, I har set alle mulige debatter, og folk de snakker og snakker, men det her, der løser vi tingene. Det håber I er indstillet på. Så det vi kommer til at gøre nu, det er, projektet hedder, hvor svært kan det være? Og det handler ligesom om at kigge på de problemer, som man tænker, jamen hvorfor skulle det ikke være nemt at løse det? Hvor svært kan det egentlig være? Og det vil jeg også bare lige huske jer på, inden, fordi på et tidspunkt får I selv lov til at stille spørgsmål, og jeg har også annonceret efter spørgsmål ude på Twitter, og det er ikke rigtigt det, der sker for alle. Der er mange, der finder nogle super komplicerede problemer, som også kun henvender sig til lige præcis dem og en 4-5 mennesker umiddelbart rundt om dem. Og det skal vi prøve at undgå, så vi skal prøve at hjælpe hinanden ved at være super konkrete, og det er også det, som jeg beder vores dejlige politikere om, at holde det konkret. Jeg har taget en gong med, så hvis man kommer til at snakke for meget politikersprog, så lyder gongen, hvis det bliver for indviklet, hvis man ligesom ikke er konkret og løsningsorienteret. Og til allersidst, så er der en præmie til den mest løsningsorienterede politiker på folkemødet 2018. Men lad os lige præsentere panelet. Helt nede for enden har vi Anders Johansson fra Det Konservative Folkeparti. Giv ham kæmpe hånd. Så er der Rosa Lund fra folketingsmedlem fra Enhedslisten. Jan E. Jørgensen fra Venstre. Og Trine Torp fra SF. Og må jeg ikke starte med, fordi jeg tænkte, hvis vi nu gør det sådan, at først så siger jeg nogle af de ting, som jeg undrer mig over, hvor jeg tænker, hvor svært kan det være? Og så, når vi er kommet igennem det, så tager vi nogle af alle de her herlige forslag, som er kommet, spørgsmål, som er kommet ud i kassen herude. Så bliver det jeres tur, og så stemmer vi. Løfter demokratiet, fester hele natten. Det håber I er friske på. Det er den rækkefølge, vi gør det i. Jeg vil bare sige, det første, jeg tænkte på, da jeg blev spurgt om det her, det er, alle mine venner på sociale medier, når der er nogen af dem, der får penge tilbage i skat, så jubler de. Fordi de tror, at det er en præmie. De fejrer at få deres egne penge tilbage. Og det betyder, det er, at vi har et skattesystem, der er så uendeligt kompliceret, at selv mennesker, der kan binde deres egen snørebånd og har en længerevarende uddannelse, har ingen idé om de har penge til gode, eller om de skylder penge. Hvordan kan vi skabe et system, som er... Kan det ikke lade sig gøre at lave et system, der er så enkelt, at man ved, ligesom... Man ved cirka, hvad man skal betale. Vi starter ned med Anders. Det burde man jo kunne, men jeg tror desværre ikke, det kan lade sig gøre. Problemet det er jo... Altså, vi synes jo, man skulle have sådan en flad skat på 33%, sådan så alle de kunne regne ud let, hvad man skulle betale i skat. Problemet er, at man tager en masse hensyn til, så er der nogen, der skal have et fradrag for det ene og det andet og det tredje, og så er der nogen, der skal betale topskat, og nogen skal betale bundskat og mellemskat. Og lige pludselig så bliver det bare så kompliceret, at hver eneste gang, man så prøver at lave noget om på det, jamen så trækker medierne en eller anden sag frem, jamen den her familie taber 1000 kroner, eller den her familie vinder 1000 kroner, og så har man et kæmpe politisk slagsmål om at finde ud af, hvem der så har mest ret til at få til at beholde nogle flere af deres egne penge. Og det er jo det, der er den store udfordring. Det er, der er så mange hensyn, så som det, man har taget højde for. Så det, du siger, det er, at I vil faktisk gerne være med til at meget gøre gerne, det helt meget gerne. Vi vil meget gerne have en flad skat på en tredjedel, så ved man, hvad man har at holde sig til, og det er ganske nemt for alle. Rosa? Jeg synes ikke, det er helt så simpelt, men... Jeg siger 100%. Men hvad hedder det? Man kan sikkert godt lave noget for enkling. Man kan sikkert godt gøre, at det bliver en lille smule nemmere. Uden at lave, skatterabatter. Ikke? Men jeg tror bare, at det, man skal gøre, det er i virkeligheden bare at undervise i folkeskolen. Sådan her udfylder du din selvangivelse. Bum. Altså, så bliver der ikke plads til mange andre fag. Men altså, det er jo en udmærket idé, synes jeg. Men det er faktisk noget, vi vender tilbage til. Der er folk, der har forslag til netop fag i folkeskolen. Men hvis vi bare lige fortsætter... Ja. Men det er jo ikke fordi, at man behøver betale mindre i skat. Det er bare, altså, det er bare gennemskueligheden. Altså nu tænker jeg for eksempel... Jeg får for eksempel et fradrag, hvis jeg skal køre langt hen og optræde for nogen. Men kunne man ikke lige sådan sige...
jamen, du kan jo sige ja eller nej til at komme og optræde for de mennesker. Hvis du ligesom synes, at Esbjerg er for langt væk, hvorfor skal vi alle sammen være med til at betale for, at jeg kører til Esbjerg? Altså, Rosa, helt ærligt. Jamen altså, som jeg sagde, så tror jeg sagtens, at man kan lave nogle forenklinger, uden at jeg kan stå her og pege på præcis, hvilke det skal være, som ikke betyder, at man kommer til at lave skatterabatter. Mm. Det startede jeg sådan set med at sige. Ja, ja, ja. Okay. Så prøvede jeg bare, du ved, at være super konkret bagefter, jamen, for det var ligesom godt. Opgaven. Jamen, det er dejligt. Trine, jamen, kan jeg se, at du markerer? Jamen, det er jo... Vi skal lige have prøvet. Ja. Vi prøver lige her. Yes, altså, vi har jo et skattesystem for at skabe retfærdighed i verden. Det er jo sådan set det, der også er, ikke? Hvad hedder det? Omfordeling, ikke? Jo. Men altså, det store problem er jo, at fra man ligesom, mens man betaler skat, så forandrer menneskers liv sig. Ja. Og det vil sige, at det man troede, man skulle betale, det var så ikke det, man skulle betale alligevel, fordi så har man pludselig flyttet, eller man har tjent mere eller mindre, eller noget andet. Altså, så den eneste måde at løse det på, det er jo at stoppe for folks forandring af deres liv. Ja, okay. Det er selvfølgelig det, jeg forstår, at du er fra venstrefløjen, men det er vel trods alt meget indblanding. Det er som at sige, at det enkelte individ slet ikke må forandre sig. Hvor er du på skat, Jan? Jeg gør jo det, eller hjemme hos os, der gør vi det, at vi hver især indberetter væsentligt mere, end vi nogensinde kommer til at tjene. Fordi så er vi sikre på at få penge tilbage i skat. Og så bliver vi simpelthen så glade, fordi vi er vildt dårlige til at spare penge op selv. Så nu er der ligesom nogen, der gør det for os, og så bliver vi simpelthen så dejligt glade, når vi får de der penge tilbage i skat. Men skat forrenter jo ret dårligt. Det ved, ja, man kan sætte det i noget andet. Men det, altså, men altså panten for flaskerne, det er trods alt den dårligere rente, ikke? Så det er, jeg synes, det er rart at få de der x antal 1000 kroner en gang om året. Men du tror måske, det er løgn, men det danske system er fantastisk, hvis du sammenligner med andre lande. Vi var med skatteudvalget i USA, og de sad simpelthen måbende og kiggede på os, da vi fortalte dem deres selvangivelse. Kan man få folk til at betale så meget? Ja, det sagde de så også. Det sagde de også. Det troede de ikke helt på. Men det her med, at myndighederne får oplysningerne fra banker, fra dine forskellige arbejdsgivere, helt af sig selv, og så videre, det var de helt vildt imponeret over, fordi de skal fylde ud på papir. Selv ganske almindelige familier er nødt til at hyre en revisor, når de skal fylde selvangivelse ud. Så du tror, du har det hårdt, men de har det meget hårdere andre steder. Og så det der med kørselsfradrag, det er jeg jo fuldstændig enig med dig i. Det har jeg ment i 30 år, så jeg har ikke sådan den helt store gennemslagskraft. Okay. Det går dårligt med det. Jamen, så det vi kan lære, det er, at amerikanerne er imponeret over overvågningssamfundet. Sådan kan du godt kalde det, men altså, jeg synes nu egentlig, at altså, udfylde selvangivelse, hvem udfylder selvangivelse? Det er jo ganske, ganske lidt, du skal fylde. Det hvis du har givet penge til velgørenhed, det har du formentlig ikke. Så der er allerede en der, og det der kørselsfradrag, det kunne du så bare vælge at lade være med. Ellers er der jo stort set ikke noget, der skal fyldes ud. Okay. Jamen, okay, så lad mig spørge om noget andet. Nu bliver det så endnu mere konkret. Nu var vi på det med kørsel. Jeg kører en del rundt i landet og optræder for folk, der ligesom holder en eller anden fest og har indset, at de ikke kan underholde sig selv. Og jeg tænker på, de sidste i hvert fald 10 år, har der været vejarbejde på Køge Bugt Motorvejen. Altså, skal man have en trafikminister, der decideret er valgt ind i ligesom Ishøj sammenflætning, for at vi får det lavet færdigt? Vi starter igen. Ned ved dig, Anders. Jeg tror, det er mere end 10 år, er det ikke det? Ja, det er jo... altså, problemet det er jo, at kapaciteten skal gradvist udvides, fordi der bliver mere trafik. Og det har jo nogle udfordringer, beklageligvis. Men så længe vi ikke har opfundet en masse andre måder at komme frem på, så er man jo nødt til at udvide kapaciteten en gang imellem. Og det er jo både på vejene, men det er jo også på togtrafikken, hvor man har de samme udfordringer. Så det er jo sådan set, uanset om det er det ene eller andet, så er man jo nødt til at... Men det virker jo som om, at det kan lade sig gøre at bygge motorveje i store dele af Jylland, som ja, så nærmest der, ligger der helt... Der det, helt ubrugt hen, ikke? Ja. Så mere er sådan et rekordforsøg for at se, hvor lang tid ligesom asfalt kan klare sollys. Men jeg mener bare, vi bygger en storebæltsbro for at binde landet sammen, men vi kan ikke komme ud af hovedstaden. Jamen. Det virker jo ulogisk. Er du ikke? Det virker lidt ulogisk, og det er jo nok derfor, det ikke giver de store trafikale problemer, når de bygger en ny vej i Jylland, fordi der måske ikke er... Ja. Rosa, der skal slet ikke være så mange biler, vel?
Det skal der, vi kunne ikke. Altså, hvis det skal være nemmere at både komme rundt i hovedstaden og komme ud af hovedstaden, så ville det jo bare være fantastisk, hvis der ikke var så mange biler. Hvis vi dels blev bedre til at have, benytte den kollektive trafik, som jeg er enig i, så ville det skulle være tilsvarende billigere. Og så skal vi da selvfølgelig cykle, måske ikke til Esbjerg, men altså... Kan det bare cykle lidt, så har man også færre biler. Så det vil jeg sige, det var en del af løsningen, er, at vi simpelthen bare kører mindre bil. Okay, ja. Jan? Du køber den ikke, kan jeg sige. Nej, jeg kører den ikke, fordi vi snakker helt... Jeg prøver at være helt konkret på Køgebugt. Du ved, siger... Det er, når man skal ud og gøre mig, og så synes jeg bare sådan... Så er ladcykel familien op i, og sådan noget. Det, jeg synes ikke, det er en løsning. Men altså, Jan, hvor er du hen? Altså, jeg er på Bornholm, i hvert fald lige nu. Jamen, det er rigtig nok med jamen, Anders har jo ret, fordi udfordringen er jo, at der kommer flere og flere biler. Altså, der kommer flere og flere biler i København, og det er, fordi det går godt i København. Der er vækst, der er gang i julen, man så må sige. Og det giver jo behov for, at vejkapaciteten udvides, så sådan er det. Altså, men det bliver jo forhåbentlig bedre og bedre. Altså, den er der meget, meget bredere. Motorvejen, end jeg kan huske, den var, da jeg var dreng. Så et eller andet er der jo trods alt kommet ud af alle anstrengelserne, ikke? Det er altså også en virkelig lang perspektiv at arbejde med, Jan. Så hvis tingene er blevet bedre, siden du var dreng. Okay, Trine. Køgebugt motorvejen. Ja, så hvis man skulle komme med en løsning, så skal man jo spære skidtet af, mens man udvider det, og så over i S-togene med folk imens. Okay. Jamen, jeg tror faktisk, vi har noget om kollektivtrafik. Lad os gå til de her sedler, som vi har fået ind. Der er en her. Hvor svært kan det være at gøre offentlig transport så latterlig billig, at man er dum, hvis man ikke benytter den? Det er jo det, du siger. Ja, yeah, now we're talking. Hvorfor er det svært at gøre det så billigt? Det er da heller ikke svært. Det er jo bare at finde penge til det. Ja. Altså, nu kan jeg jo huske, at mit eget parti har stillet forslag om det der med, at vi skulle have billigere billetter til kollektiv trafik. Det gik ikke helt, som vi gerne ville have det. Nej. Men i princippet er det nemt. Okay. Nej, altså, SF gik jo til valg på billigere busbilletter, og Holgers nydelige kontrafej prydede bagenden af busserne, og det var... Det var virkelig jeres mærkenummer. Så kom I mærkesager, så kom I regering, og så skete der... Jeg vil ikke sige, at der ikke skete en skid, for det gjorde der. Der skete nemlig det, at billetterne blev dyrere. Så noget fik I jo ændret, men måske i den modsatte retning af, hvad I gik til valg på. Var de billigere, da du var dreng, Jan? Ja. Det var... Og ved du hvad? Nu skal jeg fortælle dig noget. Dengang, der havde vi... Jeg kan huske, da klippekortet blev indført. Og før det, der havde vi sådan nogle poletter til Københavns Borvej, og der var den lille havfrue på. Så det vidste du ikke. Nej, nej. Nej, nej. Og det, der var godt dengang, det var, at man glemte ikke at tjekke ud. Rosa. Var det også dengang, hvor man skulle have en lige ud, eller en med omstigning? Ja, og sporkonduktøren, det var Ove Sprogø. Ja. Så nu synes jeg, vi begynder at snakke en lille smule udenom nu. Nu bliver det lige lystigt nok. Hvordan får vi gjort det billigere at køre med offentlig transport? Jamen altså, det er jo ikke så svært. Problemet er, at der ikke er et flertal for det i Folketinget. Altså, vi kan jo ikke gøre det billigere, fordi at det er der simpelthen nogen, som ikke vil være med til. Så derfor er det jo lidt svært. Det behøver ikke at være svært. Vi skal bare bruge et flertal. Måden vi kunne skaffe pengene på, ville jo være, hvis vi kunne få overbevist Socialdemokraterne om, at det ville være en god idé at lave den betalingsring. Okay. Må jeg i forhold til betalingsringen lige foreslå en ting? Nyt navn. Der er ingen, der kan lide betaling. Den grønne ring, klimakransen, sådan noget der. Det havde været godt. Men, Anders. Hvor svært er det at sætte de priser ned? Det er meget nemt jo. Det er rigtig, rigtig nemt. Det koster bare en masse penge. Det er sådan set ret simpelt. Men altså... Jeg synes jo også, der skal være en balance i tingene. Der er jo privatbilisme, men det er jo ikke sådan, at man bare kan stoppe den fra den ene dag til den anden og så sige, nu skal I alle sammen køre med bus. Altså for det første, så bor der jo mange mennesker, der måske ikke lige er i en by, hvor der er offentlig transport. Og så derudover, så må man også sige, at der er måske også nogle af de offentlige transportselskaber, som måske ikke forvalter borgernes penge på en ordentlig måde. Altså vi har jo haft i hvert fald et par sager med vores DSB for eksempel.
Og så synes jeg jo også, nu der er kommet alle de her flexbus og så videre, som jo faktisk er et rigtig godt alternativ, som leverer rigtig billige priser på nogle særlige destinationer. Det synes jeg sådan set er jo super godt for forbrugeren. Så det der med bare at poste en masse penge i DSB, det tror jeg faktisk ikke er løsningen. Jeg tror sådan set, at den frie konkurrence, den skal nok løse det her langt hen ad vejen. Ja. Jan, kort bemærkning. Nej, men jeg vil bare sige, jeg tror sådan set ikke, at det vigtigste, den vigtigste udfordring for en kollektiv transport, det er prisen, at det er forholdsvis billigt at køre kollektiv transport. Det er. Hvis du sammenligner med stort set alle andre lande, så ja, er det altså ret billigt. Ja, det er billigere at komme til Berlin, end det er at komme til Aalborg. Det er altså ikke der, hvor jeg har været ude at rejse. Jeg taler den lokale transport. Jeg er enig i, at DSB, det er mærkeligt, at det kan være så dyrt at køre tog til Aalborg. Det er jeg helt enig i. Det er en helt særskilt udfordring. Men hvis man kigger på den bynære kollektive transport, så tror jeg, det er meget, meget vigtigere, at du har sådan noget som metroen, i hvert fald i København, som kommer hele tiden, som er ren, som er tryg at køre med. Fordi den har rent faktisk flyttet bilister over i metroen. Altså, det betyder meget mere, at du kommer hurtigere frem på arbejde og tilbage igen, end om det koster 2, 3 eller 4 kroner mere eller mindre. Nå, der er lidt uenighed i salen. Det tager vi lige, når vi kommer lidt længere. Jeg har et spørgsmål mere, og det er jo der, hvor man ikke helt ved, er det nogen, der også har nogle drillepinde, eller hvad der foregår? Vel? Men her, hvor svært kan det være at flytte Folketinget til Lolland? Hvor svært... Den er populær, kan man mærke. Men udflytning er jo enormt populært i øjeblikket. Og det er jo jeres regering, Jan, der er primus motor på det. Hvorfor ikke Folketinget? Det vil jeg synes var en helt vildt dårlig idé. Altså, vi har en hovedstad, og en hovedstad, så vil jeg også få længere til arbejde. Og en hovedstad er kendetegnet ved, at der ligger altså nogle statslige funktioner, som for eksempel Folketinget, som ministerierne. Det er jo også der, hvor en masse virksomheder har deres hovedsæde. Altså, det er jo fordi, der er en hovedstad, og der er altså kun én hovedstad. Sådan er det sådan set i alle lande rundt omkring på kloden. Du finder heller ikke andre lande, hvor Folketinget, eller hvad de nu kalder det der, ligger i uden for hovedstaden. Mor? Ja, okay, men ja, det render også. Sydafrika, I rest my case. Men det er dog en stor by. Det er ikke Sydafrikas far på Lolland, vel? Altså, nu har vi jo set, hvor store omkostninger udflytninger af statslige arbejdspladser har haft for kompetenceniveauet. Og derfor tænker jeg, at det er en rigtig dårlig idé at flytte Folketinget til Lolland. Skal vi fortsætte over ved de konservative? Jamen, jeg ved snart ikke, om jeg tør at blande mig i det her. Altså, jamen, jeg er jo meget i. Altså, det giver selvfølgelig mening, at vi har en hovedstad, hvor man, ligesom har samlet nogle ting i forhold til, hvordan man leder landet. Og det er jo Folketinget, det er ministerierne, det er hele det organ, det skal selvfølgelig ligge samlet, sådan, så man har mulighed for at komme til København og holde møder med både regeringen og med parlamentet. Men er det ikke meget den samme argumentation, som Radio 24/7 for eksempel benyttede? Altså, men det hjalp jo ikke så meget. Nej, men... de er da på vej. De skal da overtages af Jyllandsposten. Skal de ikke... Nå. Nej, men altså... Okay, sorry. Skal jeg fortsætte? Ja, det er meget gerne. Nå, men selvfølgelig, så har vi jo... Altså, vi har også en ambition om, at når der er statslige arbejdspladser, så skal de ikke kun ligge et sted, for hvis det giver mening, så synes jeg faktisk, det er fint, at de er placeret i hele landet. Altså, der er mange steder, hvor det giver mening af Energistyrelsen, for eksempel i Esbjerg og så videre. Altså, så synes jeg sådan set, at også man skal understøtte udviklingen i hele landet ved nogle statslige arbejdspladser. Men jeg vil så også sige, nu har vi haft 2 runder af udflytninger, og det synes jeg faktisk er tilstrækkeligt. Så her nu, så er der ikke nogen aktuelle planer om at udflytte hverken Folketing eller statsministeren eller nogen andre. Men hvad... Rosa, hvor er du henne på udflytning af Folketinget? Jamen, jeg synes jo, det er lidt pinligt, men jeg er jo enig med Jan. Så jeg synes ikke, vi skal flytte Folketinget. Jeg synes ikke, det vil give nogen mening, nej. Nej, så det er faktisk... Og så vil jeg sige, der er også forhåbentlig stadigvæk en forskel på Radio 24/7 og Christiansborg. Ja, det er altså, der jo. Det er ikke de samme institutioner bare. Nej, nej. De er mere fornuftige i Radio 24/7. Nå, vi rører direkte videre. Her er et rigtig godt spørgsmål. Altså ikke et ondt ord om Radio 24/7. Kirsten Birgit har jo for nylig erklæret mig sin helt store kærlighed. Så der skal jeg ting og sager på Radio 24/7. Hun har natlige drømme om mig, Jonathan. Nå, for satan. Nu bliver du lidt jaloux, jeg kan godt sige det. Nå, nu skal I høre her.
Hvor svært kan det være at lægge afgift på plastik? Det lyder jo simpelt, når man siger det. Vi ved, at det forurener, det fylder havene. Vi ved, at vi skal have mindre af det. Er afgift, er det ikke en vej at gå? Jan, vi starter med dig. Jamen altså, der er afgift på plastik, blandt andet plastikposer, uden at det har fået forbruget af plastikposer til at falde synderligt. Altså, plastik er et materiale, der er udmærket, hvis ikke det havner i naturen og havner i havene. Så, og i øvrigt, så skal afgifter altså være meget, meget høje, hvis man helt skal stoppe. Jamen, så lad os lege med på den. Jamen, jeg vil meget hellere sådan noget, som EU har lanceret, der kommer snart. Altså, eksempelvis, at vi udfaser plastik i ørepinde og i sugerør. Altså, hvorfor skal vi have alle de plastik sugerør? Altså, hvorfor kan man ikke drikke sin cola uden sugerør? Vi skal vente på EU for det første. Nej, altså, prøv at høre. Det er sgu da 100 gange mere effektivt, at vi er 500 millioner, der går ind og ser på vores plastikforbrug, frem for det er 5 millioner danskere. Men du ved, det er faktisk bare 100 gange bedre. Så snart det er noget, der skal ned, du ved, omkring EU, så er det, du ved, hvor er det papir? Om det er måske i Strasbourg? Jeg synes, jeg så det i Bruxelles. Altså, der er jo nogen, der har ventet eller, på... Eller på Lolland. Ja, eller på Lolland. Jeg mener bare, altså nu, hvis vi skal tage spørgsmålet alvorligt, sige, jamen, vi vil være et forgangsland, du ved, lad os lege det. Vi siger, okay, jamen, hvis du laver noget af plastik, så skal du være med til at betale for, at det, du ved, bliver nedbrudt i den anden ende. Er det ikke en mulighed? Jamen, det er bare ikke noget, der løser problemet. Altså, vi kan da godt lægge afgift på alt muligt, men det er bare ikke noget, der løser problemet, så jeg kan ikke se, hvorfor man skulle gøre det. Rosa. Jeg vil absolut ikke have noget problem med at lægge en høj afgift på plastik. Eller noget som helst andet. Nej, præcis. Lige præcis. Så, du ved, jeg synes bare, vi skal gøre det. Lad os komme i gang. Vi står over for nogle meget alvorlige, både klima- og miljøproblemer, som jo kræver nogle meget drastiske løsninger, som man jo godt kan sige, at det er at lægge en høj afgift på plastik. Men hvis det er det, der skal til, så er det det, vi skal gøre. Vi skal bo her om 20 år også jo. Forhåbentlig endnu længere. Okay, jamen, er der andre, der gerne vil byde ind på den her plastikafgiften? Eller skal vi ile videre? Bare ile videre. Trine? Bare lige sådan, at plastik er jo faktisk en ressource, som vi sagtens kan afgiftbelægge, men vi kan også lave pantordninger, sådan, så vi sørger for, at plasten rent faktisk kommer tilbage igen. Fordi det er jo det, der er det allermest interessante, det er jo, hvordan vi kan blive bedre til at genanvende de ressourcer, som vi har. Ja, tak. Jeg lige må få en hurtig kommentar på det. Altså, så er det nemmeste i verden, det er jo selvfølgelig bare at lægge afgifter på afgifter på afgifter. Men det er jo rigtigt, som Jan også siger, det er jo ikke det, der løser problemet. Til gengæld så har vi en masse afgifter på alt muligt mærkelige ting, som er fuldstændig fuldstændig ude i luft eller ude i vejret. For eksempel så har vi afgift apropos på luft i softice, ikke? Altså det er sådan nogle ting, hvor man siger, hvor fanden er der en afgift på det? Og hvis man laver på plastik, jamen, så får du automatisk også, det har vi allerede i dag, der har vi afgift på regntøj for eksempel og på beskyttelsesdragter og så videre, på nødder og på gassen i indgangslighter og alt det der. Og det er sådan et for det første så er det jo et fandens til arbejde ude i virksomheden og sidder og administrerer alle de afgifter, så har du et skattesystem, som bagefter skal sidde og kontrollere, om virksomheden har indberettet det rigtigt. Og det gør jo, nu starter vi med at sige, at vi skulle have et simplere skattesystem måske. Og det er lige præcis sådan noget som det her med at sige, skal vi lige lægge afgift på det? Nu hørte jeg Socialdemokraterne ude i dag, at jeg vil lægge afgifter på reklamer. Vi kan godt hurtigt finde på nogle afgifter, der giver nogle penge i kassen, men det giver bare en masse bøvl derude, og lige pludselig så aner virksomheden ikke, hvordan fanden de skal håndtere alt det her. Det er jo det, der er jo hele problemet med det her komplicerede system. Jeg hører dig. Nå, der var ikke nogen klapsalve der. Nej. Det er... Nå, så har vi en her, som faktisk fortsætter, når vi snakker skat. Hvor svært kan det være at indhente de milliarder, som skat er blevet snydt for? Og det er jo sådan noget, det er jo også, når man sidder der, hvor jeg sidder, det virker mærkeligt. Det er jo ikke mig, der skal... Men du ved, for eksempel de der milliarder, som Sanjay Shah har snuppet, ikke? Vi ved, hvor han bor. Vi ved, du ved, hvad han laver. Hvorfor er frømandskorpset ikke på vej ned? Jan? Jamen, jeg skulle faktisk lige til at foreslå det. Og vi kunne sætte kronprinsen i spidsen, altså ned og nuppe ham, og så tilbage, og så sige, så betaler du med kasse 1. Men det må man vist nok ikke. Så det er det, der... Det er nej, det er rigtigt. Men stadigvæk, så er der jo... Altså, nogle lande og noget folkeret og nogle forskellige regler og så videre, men jeg synes også det er helt vildt provokerende, at folk kan svindle i
i det niveau, og så bare slippe fra det ved at flytte til et andet land. Det synes jeg er voldsomt problem. Men jo også folk, som bor her i Danmark, som vi ved, at vi får ikke fat i de penge, fordi systemet, inddrivelsesystemet har været for dårligt. Altså, det der, hvor svært kan det være at fikse de her ting? Nå, men det her inddrivelsessystem, det er sådan set meget interessant, fordi det var jo nogen, der stillede spørgsmål, hvor svært kan det være at automatisere det her? Altså, du skal jo bare have en masse oplysninger ind i systemet, og så kan det da klares af en robot. Hvorfor skal der også nogle jurister, som skal have en masse penge til at sidde og klare det? Lad os automatisere det hele. Det var for svært kan det være. Det viser sig bare, at det var forholdsvis svært, og systemet fungerede overhovedet ikke. Og nu er man jo i gang med at rette op på misæren og få ansat en masse mennesker i skat igen, hvilket er rigtig godt, ikke? Men det var jo netop et eller andet naivt håb om, at man kunne automatisere en masse processer og tænke, så kan det heller ikke være vanskeligere. Men det er altså ret vanskeligt. Mm. Ja, ikke desto mindre så lige udbyttesagen. Det var jo faktisk en manuel proces, hvor man skulle sidde og godkende det. Men, og man er jo ved at opbygge et nyt system nu, som så skal inddrive skat. Men, der sad en medarbejder, som skulle, som skulle godkende de her ting, og en medarbejder, der var ude at spise frokost, og så hvad her med det. Ah, det var sgu ikke så godt. Nej, det var ikke. Nej. Det var faktisk ikke. Trine, hvad tænker du? Er det svært at få de penge igen? Det er jo ikke svært at få pengene fra os andre. Måske er det også et spørgsmål om, hvor mange medarbejdere man har ansat i skat. Er jeg ret sikker på, at de relativt hurtigt kan få tjent pengene ind igen, og lidt flere medarbejdere i skat. Men det er jo ikke den fulde løsning, fordi hvis det bare var ansat medarbejdere nok, så skulle vi bare ansætte 5 millioner i skat, så ville statskassen jo svømme i penge. Selvfølgelig er der en grænse for tingene, men det der er det allerstørste problem her. Grunden til, at hele det her system det brød ned, det var jo fordi, at skattesystemet var så kompliceret. Så det her IT-system, i stedet for at det skulle... hvis det havde været et simpelt skattesystem, så var det jo bare at nærmest opkræve pengene. Men fordi det var så kompliceret, der var så mange forskellige måder og kombinationer, så lige pludselig blev det så kompliceret, så systemet det jo slet ikke kunne håndtere det. Og det var det faktisk derfor, det gik galt. Og så lukkede man for systemet, og i det øjeblik, man lukkede for systemet, så glemte man at sende rykker ud til folk, og så lige pludselig... Sådan, så bliver det også... Nu får vi hele historien. Er det for nørden? Men vi skal videre, men så det må vi konkludere, at det er ikke så enkelt at få de penge tilbage. Her kommer en som er sådan visionær. Det er ud af boksen. Nu bliver der tænkt ud af boksen, ikke? Hvorfor ikke ændre borgerforslag til en rigtig digital folkeafstemning? Der kan man jo sige, vi har valgt det demokratiske system, fordi at det er skabt på et tidspunkt, hvor man ikke havde teknologien, man havde ikke internettet, man havde ikke mulighed for at lave direkte demokrati, hvor alle borgere kunne gå ind, på en app, med deres, scanne deres fingeraftryk, og så stemme for det ene eller andet forslag. Hvor svært kunne det være at lave sådan et direkte demokrati? Jan? På Frederiksberg, der har vi lavet digitalt ældrerådsvalg, fordi vi tænkte, det var dem, der var mest klar til at stemme, stemme digitalt. Så derfor startede vi der. Jeg har selv været meget varm fortaler for, at vi lavede digitale afstemninger. I øvrigt, så vil jeg lige gøre reklame for en digital afstemning, der finder sted i disse timer, nemlig Dialogprisen i år, hvor jeg er indstillet, og jeg kan anbefale, at man stemmer. Så vil jeg hellere høre Rosa. Men, for jeg vil bare lige fortælle, altså min bekymring, fordi jeg har nemlig selv prøvet, om jeg kunne hacke den her dialogprisen.dk, så jeg kunne være sikker på at vinde. Og det er rigtig, rigtig svært, men det er muligt, hvis man har større evner end mine. Og det der med at kunne gå ind og hacke en afstemning, det er altså grunden til, at vi bliver ved med at holde fast i det gode gammeldags blyant og papir. Mm. Jeg synes, det vil være meget fantastisk, hvis det kunne lade sig gøre. Jeg synes faktisk, vi skal have flere folkeafstemninger. Det er en fantastisk udvidelse af demokratiet. Det, der er afgørende, det er jo bare, at vi laver et system, der er sikkert, som ikke kan hackes. Så vi ligesom får de resultater, som er de rigtige, ikke? Eller de korrekte. Så jeg synes, det er en god idé. Jeg tænker, at det godt kan lade sig gøre. Spændende. Anders, jeg kan se, du markerer. Jeg har bestemt ikke noget imod folkeafstemninger. Men jeg synes også, at måden, vi har vores demokrati, som det er i dag, det synes jeg faktisk fungerer rigtig godt. Fordi man netop er valgt ind og så repræsenterer nogle borgere. Og så kan man lave aftaler på kryds og tværs. Det er lidt sværere, hvis nu man skal stemme ja eller nej til noget, og så sidde og nogle gange gå på kompromis for at få løst nogle ting. Og det synes jeg faktisk, at måske har en større værdi, at man kan løse noget, hvor man går på kompromis med nogle ting, frem for man kan sidde derude og stemme ja eller nej til alt. Ja, men er en del af udfordringen ikke også, at en stor del af befolkningen føler sig meget langt fra den politiske proces? Ja. Er det ikke det, vi oplever, at altså, tilslutningen til det her folkemøde viser vel også, at man enormt gerne vil være tættere på demokratiet? Og det har man jo rigtig gode muligheder for.
Altså, man kan jo melde sig ind i et politisk parti, det Konservative Folkeparti for eksempel, hvis man gerne vil have indflydelse. Okay. Men man kan jo også involvere sig i en masse andre organisationer. Man kan sende høringssvar, man kan skrive på offentlig debat på de sociale medier osv. osv. Der er jo rigtig mange måder, man kan engagere sig på, som man faktisk ikke kunne tidligere. Men det her med bare at så sige, at man skal stemme ja eller nej til alt, det tror jeg bare, det bliver for firkantet. Altså, jeg tror, det er sundt, at man har diskussionen og kan rette lidt til, og så lave nogle aftaler på tværs, hvor man går på kompromis for at få en større sags tjeneste og i kompromisets tjeneste. Det tror jeg faktisk er sundt for vores demokrati. Ja, jeg hører dig. Vil du også gerne melde ind på det her? Ja, bare for at sige, at tit er folkeafstemninger og sådan noget netop ja-nej til noget. Og altså, jeg synes jo også, man har en forpligtelse til at se ting ind i en større sammenhæng. Altså, så det, man, at, det kan folk vel også? Jo, men hvis afstemningen kun handler om ja eller nej til det her konkrete forslag, så er det jo alle de konsekvenser, det så har for andre. Altså, når vi laver ændringer af lovgivningen på Christiansborg, så er det jo tit sådan, at hvis vi ændrer det... Så folk er for dumme, simpelthen? Nej, det mener jeg bestemt ikke. Men der er altså ret mange andre måder, vi kunne styrke indflydelsen på, som vil være meget mere demokratisk, end at sende tingene til folkeafstemning. Og hvad kunne det være? Jamen, det er jo netop det der med at prøve at lave... Man kan for eksempel lave borgerbudgetter. Det ved jeg, der er en del kommuner, der har arbejdet med. En pose penge ud til måske et lokalsamfund. Lad borgerne selv være med til at bestemme, hvad pengene skal bruges til. Altså, det er én måde at gøre det på. Ja. Ja. En anden måde er jo også det her med at være, når man vil ændre noget, så sørg for at inddrage folk allerede før. Ikke først, når det er en høringsproces, og vi alligevel ikke laver om på det, fordi at der er lavet en politisk aftale og sådan noget. Men lang tid før, at vi begynder at forhandle noget, så faktisk inddrag dem, som er involveret i det. Okay, ja. Det var ikke så konkret, som jeg havde håbet, men jeg tror, jeg forstod det. Så har vi her, det er også en kæphest, som jeg godt kan lide. Det er nu ikke mig, der har skrevet det. Men hvad med at droppe børnechecken og lade alle vores daginstitutioner være gratis? Altså, jeg ved ikke, om det er med daginstitutioner, der var gratis, men jeg er meget til det der med, man får alle de der, så får man børnecheck, du ved, så får man, du ved, det der. Det er ligesom om, at staten bliver sådan et stort væsen, der sådan tager noget, og så skal man også have lidt, for at glemme, hvor meget man har fået taget. Altså... Det er det ikke, Rosa. Du skal tale ned i mikrofonen, i stedet for bare... Det er jo ikke, fordi staten tager noget. Altså, jeg synes, vi skal holde op med at tale om skat, som om det er det her forfærdelige. Altså, det er en god ting. Det er det, der betaler for hele vores velfærdssamfund. Altså, det handler jo om omfordeling, Jonathan. Jeg synes, det er en skam, at du bidrager til den her snak om, at skat, det er sådan noget, som tynger os og er helt vildt forfærdeligt. Altså, det er det, der har betalt for vores uddannelse. Nej, det jeg taler om, det er ikke, fordi jeg er ked af, hvis du føler, at tonen i debatten bliver forkert. Det er ikke det, der interesserer mig. Det, jeg mener, det er bare, at det her med at få børnechecken, hvis du ligesom, altså, der er jo en frygtelig masse administration med, at der kommer nogle penge den ene vej, og så skal jeg have noget børnecheck den anden vej. Altså, det kan vi jo ikke, så kan vi kalde det alt muligt. Men du ved, der må jo være et mere enkelt system, hvis man som mig, tjener penge nok, så burde jeg jo ikke få den check. Altså, er der ikke noget logik i det, hvor det bliver sådan, det bliver underligt, et administrativt ting? Jeg synes godt, man kunne kigge på, om man kunne lave en bedre omfordeling i børnechecken. Altså, at man ligesom på den måde sikrede, at der også skete omfordeling der, især hvis det kunne betyde, at der kom nogle flere penge til vores daginstitutioner. Men jeg tror, at der er mange andre steder, man kan kigge hen for at få flere penge til daginstitutionerne end lige børnechecken. Altså, det virker da også lidt mærkeligt, at det er ligesom børnene selv, der skal betale for bedre forhold til børn. Og så tror jeg måske, man skulle kigge hen nogle steder i samfundet, hvor der var lidt flere penge end lige der, hvor børnechecken Anders, ligger. Anders, du markerer. Jamen, det er fordi, nu kommer det her hurtigt til at handle en masse om omfordeling, og måske så ser vi bare lidt forskelligt på, hvorfor vi egentlig opkræver skat. Fordi når jeg sådan ser et godt samfund, så er det jo sådan et samfund, hvor man ikke opkræver mere end det, der er brug for, men lige akkurat nok til, man kan holde hånden under dem, der virkelig har behovet. Og det er der, hvor vi har fået bygget et samfund op, hvor det i højere grad handler om, jamen nu skal vi lige sørge for, at der er flere ikke nogen, der kommer til at få lidt for meget. Og så glemmer vi måske i virkeligheden, og så faktisk fokusere kræfterne, de fælles ressourcer, på dem, der virkelig har behovet. Og det er lige præcis sådan et eksempel som det der. Det er jo lige præcis det eksemplet på, hvorfor at det er så grotesk, at vi skal hele tiden tage hensyn til med et fradrag for dit og et fradrag for datten, og så får du øvrigt en check her, og så kan du få gratis børnepasning eller omvendt. Altså, det er jo det der med, at pengene cirkulerer rundt i det offentlige sektor, bliver taget lidt, du får lidt, men hvorfor ikke bare lave det lidt simplere, og så sige, lad os nu hjælpe de allersvageste, og så i stedet for at have alle de her fradrag og omfordeling. Men I er med i regeringen, ikke?
Så det er vel... Sidst jeg tjekkede, jo. Ja, du taler bare om, ikke, som om, at du står udenfor sammen med mig og kigger ind. Nej. Ej, ja. Nej, altså det er jo ikke personligt med i regeringen. Det er jo kun ministeren, der er det. Men det er jo klart, at som det parlamentariske flertal er i Folketinget, så kan man jo ikke lave fundamentalt om på det her skattesystem. Sådan er det jo bare. Men jeg siger bare, at hvis det i min verden, der synes jeg, at man i højere grad skulle lave en flad skat, og så lad os bruge de ressourcer, vi så får ud af det til at hjælpe de allersvageste, dem der virkelig har behovet. Det må da være dem, der skal hjælp først. Vi har også talt rigtig meget om skat. Jeg ved, du også gerne vil sige noget om det, men nu går jeg bare lige videre. Må jeg ikke lige bare på jo, en helt kort en. Altså, bare lige det der med, at det ikke er noget, vi tager. Jo, det er det. Altså, licens er heller ikke noget, vi giver til hinanden. Altså, licens, det er noget, der bliver taget, og så bliver det givet til Danmarks Radio. Så får man noget fjernsyn retur i den anden ende, ligesom vi får nogle velfærdsydelser tilbage. Jeg er tilhænger af, at vi betaler skat, men det er altså penge, der bliver taget, og hvis man ikke betaler dem frivilligt, så kommer man i fængsel. Altså, så det kan vi ikke komme udenom. Men jeg synes, det er en fremragende idé at fjerne børnechecken, og så bruge pengene på at gøre daginstitutionerne enten billigere eller i bedste fald helt gratis. Så har vi heller ikke det her problem med, at vi skal sende børnecheck til børn, der ikke er i Danmark, fordi så kan de jo bare komme til Danmark, hvis de vil i daginstitution og have gavn af det. Så får vi også løst det problem. Så får de også noget kørselsfradrag, ikke? Det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Men så kunne jeg godt tænke mig, at spørge jer her i panelet. Er der en mærkesag, hvor I tænker, har I en kæphest, hvor I siger, hvor svært kan det være, som I ligesom kunne tænke at byde ind med, før vi går til salen? Ja? Trine, du... får ikke min mikrofon. Nej, det kan jeg godt se. Det kan jeg godt se. Ja, arbejdstilsynet. Hvorfor er det, at vi hele tiden beskærer arbejdstilsynet, når vi ved, at for hver en krone, vi lægger i arbejdstilsynet, der får vi 2 kroner igen, fordi at bedre arbejdsmiljø, det giver bedre trivsel og bedre sundhed. Det lyder umiddelbart som en god forretning. Jan, hvad siger du? Jamen, det ved jeg ikke. Okay, det er et ærligt, ærligt svar. Hvordan, Anders, har du noget på arbejdstilsynet? Jeg ved det heller ikke. Jeg ved heller ikke. Det bliver måske for specifikt. Ja, det var lige... Jamen, så må hvis du kender nogen, der sidder i Folketinget, så kan du spørge dem. Jamen, det må jeg prøve. Hvad... Ja, er du tilfreds med det? Vi kommer nok ikke så meget nærmere. Det lyder, som om det er nemt at få igennem sig. Det lyder, som om det er en idé, der, som ingen vidste var så god. Men Trine, er det en idé, du lige har fået, eller var det også en idé, du havde, da I sad i regering? Ja, jamen helt sikkert. Det er jo heller ikke os, der har skåret ned i arbejdstilsynet sidenhen. Ja. Ja. Det kan man jo tage med, når vi stemmer til sidst om, hvem der er mest løsningsorienteret. Men nu vil jeg gerne høre, er der nogen i salen, der har... et spørgsmål, hvor de siger, hvor svært kan det være? Og noget, hvor man virkelig tænker, det vil være enkelt det her. Ja, vi er herovre. Skal jeg gå ned med den til? Ja, nu er der jo en masse snak om sundhedsplatformen, og så tænker jeg lidt, hvor svært kan det være at indføre et system, som snakker sammen på tværs af alle regionerne, sådan så uanset om jeg bliver indlagt i Kolding eller i København, så kan alle se mine oplysninger. Hvem har lyst til at starte? Ja, Anders? Det lyder sgu som en meget god idé. Men... det gør det jo. Ja. Jeg ved ikke lige, hvordan det overledes, men jeg synes, at det lyder meget fornuftigt. Altså, jeg vil bare lige sige, at jeg tror, man skal have lidt mere styr på sundhedsplatformen, inden man udbreder det til resten af landet også. Så noget andet. Helt enig. Og noget af det bedste ved at sidde i Folketinget, det er at sende opgaverne videre, og den der, den tager, må regionerne tage. Men var der ikke... Nå, men altså, det er der en gåde. Altså, at det skal være så svært, at det ikke bare følger. Men det er jo så det, man... Altså, det er jo det, man er i gang med. Jeg forstår ikke, hvorfor det har taget så lang tid, og hvorfor det er så vanskeligt, men jeg er heller ikke IT-specialist. Men det er jo så det, man prøver, fordi det burde jo være sådan, at man delte oplysninger på tværs af regioner og kommuner, regioner, privat praksis, hospitaler osv., sådan så alt var samlet, fordi det ville jo give også den bedste behandling, og ville også spare noget tid. Ikke? Det ville det. Jeg ved det ikke. Jeg synes jo også, det lyder som om, at man bare mangler tillid til... Jeg tænker bare, at nu...
jeg tænker bare, hvor svært kan det være at tage nogle af dem, der arbejder inden for det. Så tag nogle læger, tag nogle sygeplejersker, tag nogle bioanalytikere, dem der sidder med det til dagligt og sidder med problemstillingerne, og så lave en gruppe på hvert sygehus for eksempel, og så sige, jamen så har vi nogle sygeplejersker, som sidder med arbejdsopgaverne, ved hvad det er for noget, de mangler, hvordan det er, de behandler oplysninger, og så sætte dem sammen med nogen, som har styr på IT, fordi... Og så sætte jeg hører dig, vi tager den, vi tager den med regionerne. Jeg er meget glad for, at jeg kunne mærke, var det ikke, at det var, fordi, sidst, sidst de prøvede at dele data, der var det ikke det, de kom til at dele den med Kina? Jo. Men jeg synes heller ikke, det er det, du siger, at man nødvendigvis skal registersamføre det hele. Det er Jan E. Jørgensen og overvågningssamfundet der, som er blevet løsningen på det hele. Men jeg synes mere, det handler om tillid til den enkelte medarbejder. At man har ligesom tillid til et stort IT-system, men man har ligesom ikke tillid til den enkelte, kan finde ud af at bruge sin uddannelse til at give de rigtige piller. Altså, er det ikke det, der er udfordringen? Nej, det er ikke. Jeg spørger herop, er det ikke det, der er udfordringen? Undskyld, jeg kigger bare på dig. Jeg er ked af det. Nu tager jeg den mikrofon. Men er det ikke det, der er problemet? At man har tillid til systemer, men ikke til mennesker? Jo, det er der totalt meget vigtigt. Hvor svært kan det være at ændre det, derfra, hvor I sidder på borgen? Det er rigtig svært. Jeg synes, det er en mega stor udfordring, at man for eksempel bliver ved med at lovgive om de meget nære ting ud på de offentlige ansattes arbejdspladser, fordi at man, der kommer måske en sag op i et eller andet tv-program, og så lige pludselig så står der en masse politikere og siger, nu er vi sgu nødt til at gøre noget ved det, vi er nødt til at styre det endnu strammere, og med det resultat, at så kommer der en masse checklister ud med medarbejderne, så de pludselig kan bruge en masse tid på at udfylde checklister om, at de har gjort ditten og datten, i stedet for i virkeligheden at udnytte den faglighed, de har. Så det er et stort problem. Og det er, jeg tror ikke, vi er nogen af os, der kan sige os fri for, at vi nogle gange får ønsket om at lovgive om nogle ting, som er meget, meget nært ude på arbejdspladserne. Men det er bare ikke altid en rigtig løsning. Nogle gange så er konduite altså langt at foretrække ude lokalt. Ja. Er der andre, som brænder ind med et spørgsmål? Ja, vi har hernede. Jeg har faktisk to forslag. Hvornår stopper DSB's eventlige skandaler? Hvorfor ikke lade Deutsche Bahn overtage det hele, og så ordne mod sejen, og så bare det kører? Sådan. Ja, hvor svært ville det være at sælge det til tyskerne? Jeg er meget enig. Jeg synes, vi skulle sælge DSB til Arriva, skråstrej Deutsche Bahn. Der er nogen, der siger, at det kan da ikke være rigtigt, at tyske skatteborgere så skal betale for DSB's underskud. Jeg synes, det er bedre, at de tyske skatteborgere betaler for det, end at de danske skatteborgere betaler for det. Så det vil jeg ikke have nogen problemer i. Altså, vi slap jo også af med PostNord til svenskerne, ikke? Ja. Nå, nej, men nu er der bare ikke så mange, der sender breve. Der er stadigvæk rigtig mange, der kører tog. Og vi vil godt have flere folk til at køre tog. Altså, som vi også snakkede om før, altså, jeg fatter ikke, det kan være så dyrt at transportere folk i et tog fra København til Aalborg og stadigvæk have dunderne underskud. De havde de her... Men så du er for at sælge det, men så vil jeg hellere høre Rosa, faktisk. Hun er imod. Det var også det, jeg forestillede mig. Vi kan lave sådan en fed leg, Jan, hvor jeg fremlægger dine argumenter, og du fremlægger mine. Det er faktisk ret nemt. Hvad hedder det? Altså, jeg synes, det lyder jo som en dejlig nem løsning, men som regel, så går det også bare rigtig dårligt, når vi udliciterer. For eksempel kig på postvæsenet. Stor del af DSB er jo også udliciteret. Det er måske derfor, det går så dårligt. Måske skulle vi hellere kigge på at trække nogle ting hjem igen. Så vi også sikrer, ligesom, at pengene de bliver i statskassen og ikke i alle mulige andre steder. Du skal ikke sige noget nu, Jan, fordi det er mig, der har ordet. Ja, men så vi, jeg vi synes skal... bare, min pointe er, det er ikke altid godt at udlicitere. Vi har mange eksempler på, at det går galt, når vi udliciterer. Ja, Anders. Det var bare et eksempel på det her, fordi nu nævnte du selv PostNord. Jeg blev faktisk ringet op tidligere i dag. Jeg tror, det var DR, de laver en historie i dag på, at PostNord de er blevet meldt til Konkurrencestyrelsen. Hvortil jeg tænkte, det kan simpelthen ikke passe. Hvem har dog meldt PostNord til Konkurrencestyrelsen? Jeg troede, det var 1. april, for de har det aldrig kunne konkurrere med nogen som helst. Det er stærkt. Er der andre, som har et spørgsmål? Jeg har lige mit sidste spørgsmål. Nå. Ja, du havde et til, men vi skal bare også, du ved. Så tager vi det lige lidt senere. Nu skal vi lige have nogle andre på banen. Er der andre, som har et spørgsmål? Hernede, ja. Hvor svært kan det være at lave nogle ambitiøse klimamål? Jeg tænker, vi gerne vil efterlade jorden også til de næste generationer, og der sker ikke så meget. Ja. Jan, jeg kan se, at mikrofonen er oppe ved munden med det samme. Jeg synes, at der sker rigtig meget på det område. Altså, jeres logo er jo ændret i hvert fald. For eksempel. Altså...
Ja, men prøv lige at tænke på, hvor meget det har krævet, og man skulle også have Lars Christian Lillehold til at have et grønt slips på, og finde et, der var langt nok. Så, men hver rejse starter med det første skridt, ikke? Nej, jeg synes, spøj til side, at vi opnår nogle rigtig ambitiøse klimamål, og det gør vi på dansk plan, det gør vi på europæisk plan, det gør vi på verdensplan, og jeg synes, Danmark er i førertrøjen på det her område. Så jeg kunne godt ønske mig, at det... Jo, vi er. Jeg kunne godt ønske mig... Men prøv at, vi skal ikke være så flove over vores land. Vi er der numero uno, når vi taler vedvarende energi, når vi taler, vi er ved at bygge en af verdens største vindmølleparker osv. Lad os da være lidt stolte af os selv, i stedet for at sige, nå, men vi vil godt gøre en lille bit smule mere end de andre. Altså, jeg synes godt, vi kan klappe os selv på skulderen, fordi der rykker, og Danmark er helt fremme i bussen. Og i stedet for at gøre grin med, at nu laver Venstre et grønt logo, så skulle man sgu da hellere glæde sig over, at vi er gået ind i konkurrencen om at være grønne for alvor, fordi som Anders Fogh sagde allerede i 2007, så havde vi hidtil ikke nu, været avantgarden på det område. Nu stopper det lige an. Trine, hvordan ser du på det her? Er vi i førertrøjen? Er vi den store duks i klassen? Ej. Man kan altså ikke... Altså, konservative også prøvede det i mange år, det der med at klæde sig i grønt, uden at være det. Og som for at citere... Så bare lige for at citere en af mine partikolleger. Jamen altså, når grønt er grønt på den der måde, så er det jo kun pyntegrønt. Men så må du stadig forholde dig til spørgsmålet. Hvor svært kan det være at komme op forrest i bussen? Jamen det er da overhovedet ikke svært. Også fordi der er jo et kæmpe vækstpotentiale i at investere i vedvarende energi, og investere i miljøteknologi. Det burde være selv for borgerlige et virkelig godt sted at investere. Det der jo selvfølgelig er udfordringen, det er, at vi skal have ambitiøse målsætninger i Danmark, men vi skal sørme også have det, både på europæisk og globalt niveau. Og det er jo der, hvor den store kamp også skal stå. Men der nytter det jo ikke noget, hvis man er fodslæbende i Danmark. Vi har haft en førerposition, den er blevet sat over styr, og vi risikerer, at nogle af de virksomheder og nogle af de folk, som udvikler god teknologi, at de stikker af til andre lande. Ja, Anders, er du enig? Nej, men det var heller ikke derfor, jeg tog ordet. Nej. Jamen, det har jo, altså det Konservative Folkeparti, nu kritiserer du os for, at vi ikke har leveret nogen resultater. Altså nævnte Jan i hvert fald to af resultaterne, grønt logo og et grønt slips, ikke? Men jeg vil så også sige, at i forhold til de mål, der står i regeringsgrundlaget, som vi jo opfylder, så er vi jo faktisk rigtig, rigtig langt fremme, og vi har nogle meget ambitiøse mål med at få omstillet hele samfundet til en mere klimavenlig, på en mere klimavenlig måde. Altså, men er det nok, ligesom? Det virker jo som om, at... Ja, man kan jo vælge to tilgange til det her, for man kan godt gøre det måske et år hurtigere. Altså, vi har en ambition om, at i 2030 skal vi være 50% forsynet med vedvarende energi, og 2050 skal vi være uafhængige af fossile brændsler. Man kan garanteret godt rykke det ned til 48%, at man er så uafhængig, men så kommer det bare til at koste rigtig, rigtig mange ekstra penge. Og det er jo den balance, som man skal finde, og det er jo den balance, jeg faktisk synes, at vi har fundet på en rigtig, rigtig god måde, hvor vi har nogle ambitiøse mål, og vi investerer i det, men vi gør det på en måde, hvor det ikke eksploderer i forhold til, at det bliver væsentligt dyrere at være dansker. Men du fornemmer jo i salen, at det er ikke konsensus. Nej, men altså, det er jo... Men er det folket, der er ude af trit, de er paranoide? Jeg forstår jo godt, når man oplever klimaforandringen, så forstår jeg godt, at man synes, at der skal gøres noget her og nu. Og det vi også ønsker, man kunne, altså hvis man fra den ene dag til den anden kunne sige, jamen nu har vi bare omstillet samfundet, det kan man bare ikke. Det er noget, der tager årtier, og det er noget, vi gør gradvist, og det er noget, vi har sat nogle ambitiøse mål om, og det er noget, vi gør, og det er noget, vi leverer på. Men det tager bare nogle årtier at komme derhen, fordi ellers så bliver det bare sindssygt dyrt. Altså vi vil godt gøre alle elbiler gratis i morgen, men det vil bare koste statskassen milliarder, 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 og det tror jeg måske, at det er bedre, at vi finder en balance. I fjernede jo den rabat på elbiler der. Nej, det gør vi ikke. Vi forlængede den. Vi forlængede den. Jo. Ja, men... Jo, men der var ikke penge i den socialdemokratiske regerings forslag til at forlænge afgift. Det var der altså ikke. Men altså, Venstre har siddet ved magten af statsministerposten siden 2001 til dato på nær en fireårig periode, hvor Helle Thorning sad der. Ja. I den periode er vi i den grad rykket, når vi taler vedvarende energi, når vi taler klima. Så et eller andet må vi vel...
Altså, men er resten et eller andet må vi vel have gjort, ikke? Er det ikke en, nej, en udvikling, der, der har været alle steder? Jo, men vi er da i top. Vi er da helt fremme i bussen. Folk, de kommer der til valgfartene til Danmark. Altså, allerede for mange år siden holdt Jean-Michel Jarre en kæmpe koncert i Nordjylland, fordi han ville have en masse vindmøller som baggrund. Altså, vi er da virkelig fremme. Vi er altså Vestas og hvad ved jeg, vi er da helt fremme i bussen. Så det der med at stille det frem som om, at der ikke sker noget, vi har en sort regering, det er jo simpelthen bare faktuelt forkert. Okay, så det er ikke sværere end, at vi gør det simpelthen så godt, som vi skal. At, det er sjovt, fordi det bliver jo, altså hvis vi nu siger, det bliver jo mindre skægt, når du ved, vi alle sammen dør og bliver spist af millioner af klimaflygtninge fra Afrika. Altså, så er det vel svært at sidde og sige, at vi gjorde det i et fedt tempo. Altså, er det ikke... Jamen, er det ikke sådan... Nej, men jeg er ikke så pessimistisk, som du er. Jeg synes virkelig, der er rykket noget. Jeg synes, det er ærgerligt, at Trump blev valgt i USA, men under Obama, der synes jeg også rigtigt, at den debat kom på dagsordenen i USA. Det rykker, og det rykker i den rigtige retning. Og noget af det positive, der er sket, det er, at på trods af Trump, så har med Danmark i spidsen, ja. Vi jo lavet aftaler med en række amerikanske byer, som siger, det kan godt være, at Trump ikke synes, vi skal lave noget på national plan, det... så gør vi det bare selv. Ja, ja. Så jeg synes ikke, vi skal være så flove over... Men jeg synes også, der sker masser af ting ude i verden, det er slet ikke det, jeg anfægter. Jeg tænker bare, jeg tror, grund til, at jeg selv føler mig så politisk hjemløs, det er, at der er sådan ligesom en hel kabelpakke af meninger nogle gange, på henholdsvis den ene eller anden fløj, man skal ligesom abonnere på, ikke? Altså, du ved, jeg kan ikke forstå, at man, hvis man er blå, også skal være sådan helt blind for, at verden forandrer sig enormt hurtigt. Og det er vi, eller hvad? Hvilken sten har du ligget under de sidste mange år? Altså, det er jo simpelthen noget nonsens. Ja, okay. Jamen, det beklager jeg. Jeg er jo ked af at stå her og sprede nonsens ud. Jeg synes, det må være muligt. Det tror jeg faktisk ikke, du er. Nå jo. Jeg synes jo bare, det må være muligt at ligesom tro på, at man kan administrere sine egne penge bedst selv, uden at man behøver ligesom at tage bind for øjnene og sige, nej, der sker ikke noget. Det gør vi da heller ikke. Det er da noget fis. Det er da bullshit. Ja, men det, okay. Det ser vi lidt forskel på. Men jeg vil bede om, hvis der kunne være et enkelt spørgsmål mere fra salen. Er der nogen, der har på at markere en gang? Der er der en mand hernede. Ja. Kan vi sende en mikrofon ned til ham? Den kommer der. Hvor svært kan det være at stoppe den her i... Politiker i tale satte kløft mellem land og by, København versus resten af Danmark. For fanden, 5 millioner. Hvor svært kan det være at tage sammen? Det synes jeg, der er et interessant spørgsmål. Er det politikerne, der er iscenesat den her kamp mellem land og by? Vi starter ned ved dig, Anders. Jeg tror, der har været en stemning i befolkningen i mange yderområder om, at man følte, at det gik meget tilbage, og det har det også gjort. Men jeg er fuldstændig enig i, at det er forkert at italesætte det som en kløft, fordi at den ene, det er jo ikke hinandens modsætning. Altså en stærk hovedstad forplanter sig jo også ud og giver et stærkt opland, og dermed også en stærk provins. Og omvendt, hvis provinsen klarer sig godt, jamen så klarer hovedstaden sig også godt. Så derfor er det jo ikke nogen modsætning, selvom det tit bliver italesat på den måde. Så jeg er meget enig i, at det er forkert, det er simpelthen en falsk modsætning, man stiller op i forhold til den konflikt. Ja, så. Det er jo i hvert fald politikere skabt på den måde, at man har centraliseret rigtig mange offentlige institutioner, så man har jo lukket store uddannelsesinstitutioner, for eksempel lærerseminarier i Holbæk, bare for at give et eksempel. Altså man centraliserer jo mange store offentlige institutioner. Det tror jeg er med til at skabe den her konflikt, så på den måde er den jo, ja. Altså den måde er det jo nogle beslutninger, der er taget på Christiansborg, som har skabt den. Men jeg tror, du har ret i, det har det også helt klart noget at gøre med tonen i debatten, Jonathan. Ja, altså, det hænger der sammen. Ja, det synes jeg. Ja, jamen, det ved jeg, du gør. Der er jeg også lidt uenig. Den synes jeg ikke er så vigtig. Men nu er vi fremme ved... Det er bare for at sige, jeg er måske ikke den fødte moderator, fordi jeg kommer til at fylde lidt meget med mine egne meninger, og det vil jeg gerne sige undskyld for. Det beklager jeg over for jer alle sammen. Men nu er vi nået til den store finale. Nu har vi de her, hvor svært kan det være, flag. Og dem skal vi på ingen tid have delt ud. Så hvis I sidder her på de første rækker, I tager den ene halvdel, I tager den anden halvdel, og så sender I dem bagud. Og så skal vi simpelthen finde ud af, hvem har været den mest løsningsorienterede politiker i debatten. Og så vinder man denne her herlige folkemødepakke. Kan vi lige præsentere den? Den består af en sixpack, Carlsberg og nogle knæklys, som...
I plastik. I ved, hvad, hvornår er det? Tror du, det er mig, der indkøbte det her? Og så en kongekrone i ren plast. Hvor svært kan det være? Hvor svært kan det være? Så det, vi gør nu, det er, at jeg præsenterer jer en efter en, og hvis man synes, at det er den politiker, man synes har været mest løsningsorienteret i debatten her, det handler ikke om, hvad stemte du sidst, eller hvem kan du bedst lide, og sådan noget. Nu handler det om den her debat, helt isoleret, og så vifter man med flaget, og så afgør jeg på diktatorisk vis, hvem som der var flest flag på. Er I friske på det? Ja. Det kan jeg simpelthen ikke høre. Er I friske på det? Ja. Sådan skal det være. Er det Trine Torp? Er det Jan E. Jørgensen? Wow, Jan. Er det Rosa Lund? Eller er det Anders Johansson? Trine, tillykke med det. Tusind tak, fordi I kom. Det har været fantastisk. Tak skal I have.